Jeg hedder Jakob, og jeg er 23 år gammel og kommer fra Mors. Hvor gammel var du, når du begyndte at spille håndbold? Der var jeg ikke ret gammel. Jeg har været 6 eller sådan noget. 5. Hvor længe har du spillet på KRF? Det er min anden sæson, så et år og lidt til. Et ord, du siger alt for mye under en kamp. Løb hjem. Bedste øjeblik i på KRF? Det må være træningslejr på Evier. Bedste øjeblik på håndboldbanen generelt? Det må være noget i Danmark, noget seniordebut måske. Jeg kan forestille dig publikum, og du bliver lidt ekstra nervøs. Hvem er det? Det må være, når der er besøg fra Danmark af familie og venner. Det kan godt gøre mig lidt nervøs og skal vise dem. Bedste sang at træne til? Det er Mr. Swing King med Gnax. Styrke eller konditionstræning? Kondition. Du er første person, som gjort det. Jeg tror også, det er for sjov. Har du nogle kampritualer? Ja, jeg prøver ikke at have nogen og bare gøre, hvad jeg har lyst på.